I aften 20.30 er der meditation online, og her hos os, eller her, nu er jeg så lige et andet sted, men hos os på Mosvej 16 i Årslev, for alle. Og det er simpelthen en anden type meditation, end det de fleste er vant til, medmindre de er vant til heartfulness. Så er det en meditation, hvor vi har pranahuti, det vil sige, der gives livsenergi, efter man er blevet renset i de energetiske lemmer. Og jeg synes, det var sjovt lige at lave den her lille live teaser herfra, simpelthen fordi, at det gode ved, at man laver meditationer, som det er, at man får skidtet op til overfladen, ligesom jeg gør her. Det er jo så ikke mit skidt, der kommer op til overfladen, det er nogle alger, jeg er smået ind i. Og det skal op og ud, så det nytter ikke bare noget at sige, jamen jeg er stresset, hvad skal jeg gøre ved det? Skal jeg så bare tænke positivt, og hvad ved jeg? Nej, du bliver nødt til at få hjælp til at få fjernet de energetiske støjpåvirkninger, der er. Alle de ting, du tager ind, og alle de ting, du ikke får bearbejdet, de sidder i dit system. Både mentalt, men altså også på andre niveauer, så du bliver nødt til at, ligesom du børster tænder, eller går i bad hver dag, så er du nødt til at rense dig selv indefra og ud. Eller så er det bare sådan en overfladerensning, ligesom når man lige hurtigt kører støvsugeren over gulvet og siger, nu er det rent. Nå, okay, men jeg kan se, der er skidt under støvfanen, og der er skidt her og der, hvad ved jeg. Ikke fordi jeg er fanatisk, men jeg vil sige, brug hellere tid på dit indre rum, end på støvsugerhuset. Så ja, vi ses i aften 20.30 på Facebook eller på YouTube. Og du kan gå ned og skrive dig op ved at følge det link, der er hernede til endnu mere gratis materiale. Jeg sender jo meget ud, værdifulde ting ud, du kan bruge, virkelig bruge redskaber. Og hvis du skriver dig op hernede, eller klikker ind hernede, så kan du modtage noget mere værdifuldt, du kan bruge de andre dage end her mandagen 20.30. Og det er selvfølgelig også med Nicolaj Skriver, at der vil være nogle opdateringer, fordi der sker rigtig meget lige nu. Lige nu er der virkelig knald på. Vi har jo altså en fuldmåne, og det er en total måneformørkelse og meditation 2030. Følg dit hjerte, vær autentisk og stol på processen. Vi ses.